Herning Blue Fox og Esbjerg Energy tørnede sammen her fredag aften, og for begge holds vedkommende var det altså mulighed for tredje sejr på stribe. Og her springer vi til 6 minutter ind i anden periode. En vunden Herning face-off, og så her målfarlig Kevin Tansi, der ligger på mål. 1-0 til Herning Blue Fox. 7 minutter senere sker det her for unge Jakob Jessen. Mister et skær, og det udnytter Esbjerg altså konsekvent her. Udligning til 1-1. Og vestjyderne pressede på for en 2-1-føring her i tredje periode. Kulda med et skud på overlæggeren. Men få sekunder senere sker det her i modsatte ende. Brett Pallini 2-1 til Herning. Og 19 sekunder senere lignede det en afgørelse på løjerne. Hummeløjer finder Thomas Vilstrup Andersen 3-1 til Herning. Esbjerg i et sidste sats til sidst. Keeper Seldrup taget ud. Og det udnytter Herning. Og Lukas Lundvall her i det tomme mål. Herning Blue Fox vinder med 4-1 over Esbjerg Energy.